Det I ser på her er Odense badestue. Som man kan skimte herop til højre, kan man ane tallet 22, og det er det årstal, som bygningen den blev oprettet. Den bliver så senere taget i anvendelse i 1923 som badestue. Selve badestuen har topper indtil 1945, cirka der omkring. Efter der, så begynder folk at få bad i deres hjem, og det truer faktisk badestuen, så den efterfølgende er lige ved at blive lukningstruet. Når man ser på detaljeringsgraden af bygningen, kan man se, at der er en masse forskellige steder på bygningen, hvor der har brugt enormt lang tid. Så man kan faktisk se, at der var stor forskel på høj og lav, og på de forskellige lønninger, der var i samfundet. Og det har vi et fint eksempel på her med nedløbsrøret. På det næste billede, der ser vi Odense Teater, som er bygget i 1796, og dermed er Danmarks næstældste fungerende teater. Størrelsen på teater siger noget om i forhold til perioden, at Odense har været en... At Odense har været en driftig by med et stort kulturliv. Her der ser vi porten, eller indgang eller porten til Brandt Skledfabrik, som startede i 1774 ved Mathias Peter Gundermann, men bliver senere købt i 1763 af Brandt. Fra starten af har der været et lille farveri, og man har spundet eller vævet uld og hør til stoffer. I baggrunden her ser I Odenses gamle stationsbygning, og det er så det sidste økonomiske tiltag, vi har valgt at tage med i den her præsentation. Selve stationsbygningen bliver oprettet omkring 1865, og den bliver til, fordi at man på det tidspunkt har lavet en jernbanestrækning fra Nyborg til Middelfart, og man ser så Odense som et knudepunkt for den trafik, og oprettede den så derfor. Den får også stor betydning for handelslivet i de følgende år for Odense.